have Viasat. Vi vil have Viasat. Vi vil have Viasat. Så. Det kunne bare være voldt hyggeligt med en naturprogram nu. Fanden med dig knald i hat, mand. Tøster, vi har fået natur nok for i dag. Og fuldstændig sandblæst af den her stormvejr. Ej, må så ved jeg med actionkanal. Det er en heldig kartoffel. De har lige valgt en film med Bruce Willis. Så skal der satmedeles håndmad ud og tosse med ham. Det er bare mig i aften. Ej, det sker så bare af, det der. Kan du heller ikke se Viasat? I think it's gonna be alright. Så ring nu og få over 30 hårdslående digitale kanaler for kun 99 kroner per måned. Det er fandme en fed film, det her. Hold kæft, og læser.